Velkommen tilbage til Kittys Love Matchmaker. Vi skal... Jeg har ikke nogen venner. Jeg har mig. Der er kun mig. Super. Så... Hej. Hej, I'm Bill. I'm a door-to-door salesperson, I'm looking for anything. Okay, så hvis du ikke går op i køn, så må vi jo gå op i alt andet. Conspiracy theories, ham radio, paganism. Du kan lide grå øjne og rødt hår. Og du er spicy. Clients with the blue globe symbol are other players' avatars. Sending him on a date will get you a coin bonus. You might even recognize one of your friends. Betyder, men okay. Se, du kunne lide grå øjne og rødt hår. Vi har en rødhåret her. Vi har også de andre sider, det er rigtigt. Jeg har også købt flere sider. De har ikke rigtig noget sådan derudover til fælles. Han gør lige hendes øjne. Jeg har rigtig mange øje-match. Tattoos, spooky story, rock nuts. Ej, kom til at rykke med mit stativ. Spending money. Send it, candles and goth music. Hænder, tattoos, uniform and Halloween. Hot tubs, I'm glad he was watching foreign films. Hold up! Let's pro! Jeg ved hvad jeg vil have. En snazzy one. Hej! Er du Dean? Hej! Så hvad vil du have? Varmt uden kød. Så er vi ude i noget salat. Salat. Love hen. Facial. Vejret. Og interesse. Hvad med ansigt? Og... Lad os prøve at lyve. Kan det så godt lyve en omgang? Gud. Kom nu. Fuck. Yuri. Ikke så godt fra en start. Okay, job! Okay, så vi har espresso, cheese, banana, cappuccino. Hvad vil du have? Yeah. Altså ost. Så det. Jeg ved sgu nok ikke have taget ost, men okay. Har vi snakket om, fuck, jeg kan ikke huske hans interesse. I like it! Yay! Oh, cool.
Ask for another date. Play a little cooler and play the field. Do you think they're worth it? Maybe you'll fare better next time. Yay! Good story, reputation. Yay! Så vi har hende stadig. Ja. Så du vil gerne se din igen, så ser vi din igen. So I'm glad he was watching foreign films. Jeg må ikke snakke om interesse, job og ansigt. Og jeg må ikke få det hen. Så jeg tager den her. Så, vi prøver igen. Living each day in springtime. Og det regner. Oh my lord. Hej, Dean. Super. Den må vi ikke snakke om. Den kan vi snakke om. Så snakker vi om den her. Jeg lever! Jeg lever for det! Den kommer ikke til at gå. Den kommer til at gå. Hvis jeg rigtig helst stop! Der er det pis på mig. Spice. Så. Så er romantisk. Yay! Jeg må ikke lave én fejl mere. Lort. Okay. Hints. Så ja. Jeg synes ikke, altså de passer. Altså. Yay! Jeg stemmer faktisk for, at vi prøver at sende hende afsted med en anden person. Fordi den begynder at skulle blive lidt dangerous, den her. It's dangerous. She's a bad girl. Se, hvis vi nu prøver at sende dig afsted med en, der kan lide noget ved dig. Som ham her. Han kan lide zombie movies, rock nightclubs og vampire room. Ja, afsted. Jeg ved, det kan gå skide godt lige fra start. Nu klik for helvede. Elemental color. Ja. Det er godt værd. Hej. Hej. Hvad vil du have?
rødt kød. Jeg snakker om hår. Ansigt, VL. Det var fint vejr. Den trøje. Skæg, briller. Okay. Tøj. Han ændrede sit tøj. Du ændrede dit tøj. Super. Senere! Fantag. Så har jeg snakket om hans skober. Hvad skober? Hey! Ham her. Hej, så går vi. Jeg kan godt like dem. Vil du gå ud med mig igen? Hvorfor ødelægger du det for mig, mand? Hey. Er nogen ked af det? Det er okay. Vi sender dig afsted med ham her. Han kan lide hænder og uniformer herude. Hænder. Halloween og tattoo. Okay. Hænder, Halloween og tattoo. Og det godt bær. Ej. Ej. Ramt med rødt kød. Intet kommer forbi mig, så husk over. Interesser og spiciness. Jeg snakker om dine interesser, fordi jeg ved, du kan lide hænder tattoos. Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide conspiracy. Så er der mad. Antag. Husk over, hår. Tøj. Så lige mit tøj. Jeg tror vi har fundet et par folk. For. Så. Vi har vanilla ice cream, te, boost, cappuccino. Det kan jeg godt huske. Så du vil have hvad? Ja, det var så vanilla ice cream. Så. Det var det. Whatever. Hår, interesse. Nu skal vi interesse. Hold nu op. Jeg ramte rigtigt.
please. Yay! Det skal nok gå. Det skal nok gå. Vi får hende matchet sammen med nogen. Det lover jeg. Sådan er hende på date med ham gutten igen. Uniformer. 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 Jeg kan godt lide uniformer. Vi må ikke snakke om andet end uniformer. Og vi må ikke snakke om hår. Nej, tøj. Håndtag. Oh, uniformer. Uniformer. Hey, my det er det skal nok gå. Det står det, vi kan få hende væk. Det står det, kan vi komme videre ud. Hvad er det kedelige nu? Big ass spicy. Skyder ham med noget mere kærlighed. Elsk mig! Okay, han har røde sæler på en menneske, tror jeg. Han har stort slips og en ørering. Han ændrede sit hår. Han fik langt hår lige pludselig. Han taget på ryg på. Flyvende penge. Nå, kom så. Han sagde. Ved skober. Arbejde. Det har vi ikke snakket om. Elite. Næh. Åh, gud. Hej. Nu er jeg klar. Texture. Underbedring. Presentation. Efter test. Okay. Woo! Kom nu, gå ud med mig. Du kan lide mig. Kom nu. Kom nu. Åh, det var søde de var, mand. Endelig. Så fik vi hende ud af vores liv. Oj. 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 Woohoo! Pay attention to the candidate's appearance. They might decide they need an image change during the date. Ja, ja. Oh, der er brev. Tiffany. This is a letter from one of your successful clients. Hun ser glad ud. Good letters will give you a bonus, but bad ones. Altså, vi var nødt til at tage den af den her for kids. We both really love Voodoo. We're so happy. I can easily live with this love of mock dementors. The best part is that we're completely on the same for you know. Wow. Ah, jeg fik et A. Yay! Så tak fordi I gad os med, og vi ses i næste episode.